Kristian! Der er dejlige varme pølser. Der er med ost, der er med hvidløg og mange, mange andre. Pølser. Men der er 2 pølser, og der er 4 og 5. Vi har 7. Du kan få hele posen med 6 stykker i. Så mangler du bare en pølse. Så kan du have pølsebrød, der er ketchup, og så er der det gule stads. Det ved jeg ikke, hvad hedder. Helt andet. Brudskid, et eller andet sådan. Nam. Pølse. Pølse! Kristian, og i morgen, der skal vi lave madlavning. En dejlig masse madlavning, og mad og mad og mad at lave. Pølse!